Er vi i gang? Hej. Hej. Vi har nogle ting at dele med jer derude i stuerne. Beyoncé. Bianca. Beyoncé. Hun er Beyoncé. Hun er like Lækker. the best. Jeg elsker hende. Jeg elsker hende. Højt. Hun er fabulous. Vi har de her 2 dage øvet. Indtil videre. Vi har 2,5 tilbage. Vi har øvet os på at være som Beyoncé. I stribet trøjer. Jeg vil matche lidt op briller på. Det er ikke for sjov. Det er meget seriøst det her. Men ja, vi var til koncerten 10. maj. Jo, det var godt. Aldrig har vi oplevet noget, der var så godt faktisk. Vi skulle gøre det alle sammen. Alle sammen skulle gøre det. Tag til Beyoncés fucking koncerter, for de rammer. De rammer. Og det var på mors dag, og hun græd, og mor græd, og søster græd, og sønnen græd. Søsterens søn. Nej, han var oppe på scenen. Men han var der, ja, og han var lille. Og han var sød. Tiny, og han var rigtig sød. Rigtig sød. Bare sød dreng. Bare så sød. Og Beyoncé, hun er bare god. Og hun har bare de fantastiske kjoler. Og hun er bare den smukkeste. Lækreste. In the world. Fantastisk. Jeg synes, vi skal blive fan. Bliv fan. Tag billeder af hende. Hør hendes musik. Og del det med os andre, vi vil gerne se det med. Ja, vi skal have det. Nørder hende. I love it. Jeg elsker dig, Beyoncé. Jeg er forelsket i dig. I'm in love with you! Don't leave Beyoncé alone! Nej, lad være med det, fordi hun kan klare det. I love you! I love you! So much! I love you! Jamen, seriøst. Det er ikke nogen joke. Vi mener det faktisk seriøst. Og jeg har en meget høj pande. Det er ikke om det, jeg gør. Beyoncé, hun elsker sine former. Vi elsker alle vores former. Ja. Til sidst vil vi bare gerne sige, Beyoncé, du er lækker. og vi elsker dig. Vi elsker dig. Hej. Goodbye.